Rolig, rolig. Jeg har barberet mig i dag. Har du det? Så der er et sted, du har glemt. Okay. Tag det nu roligt. Giv mig lov til at sige undskyld. For hvad? Det for eksempel. Gid, du må brænde op i. Pas på. Vi er i en kirke. Er du altid så charmerende, eller er jeg bare heldig? Levende lys og stor alene. Musik. Det perfekte sted til en strid med håndvåben. Du kæmper næsten lige så godt som en mand. Sjovt. Jeg skulle lige til at sige det samme om dig. Den var lidt under bæltestedet, synes du ikke? Nej, det er den her. Touché. Jeg vidste ikke, du havde børn. Nej, han er ikke så begejstret for soldater. Det mærkes. Tillad mig. Jeg hedder Phoebus. Det betyder solgud. Og du hedder... Er det her et forhør? Det kaldes for en præsentation. Du vil ikke arrestere mig? Ikke så længe du er herinde. Det kan jeg ikke. Du er ikke ligesom de andre soldater. Tak. Nå, men hvis du ikke vil arrestere mig, hvad vil du så have? Jeg kan nøjes med dit navn. Esmeralda. Det er smukt. Meget bedre end Phoebus, i hvert fald. Godt klaret, kaptajn. Arrester hende nu. Sig, du kræver asyl. Sig det. Du har snydt mig. Jeg venter, kaptajn. Jeg beklager. Hun gjorde krav på asyl. Jeg kan ikke stille op. Så træk hende udenfor og... Frollo, de rører hende ikke. Bare rolig. Dommer Frollo lærte for mange år siden, at kirkens hellighed skal respekteres. Du tror, du er sluppet fra mig. Men jeg er en tålmodig mand. Og sigøjnere tåler ikke at leve bag stenmure. Hvad er det, de gør? Jeg forestillede mig bare et reb omkring din smukke hals. Jeg ved godt, hvad de forestillede dem. Du er en kløgtig heks. Det er typisk for jer at fordreje sandheden, så den slører forstanden med ugudelige tanker. Men nok om det. Fængslet, du har valgt dig, er vidunderligt. Men det er immer væk. Et fængsel. Sæt en fod udenfor.